med mig hjem og se mit køkken. Det kunne de. Det ligger lidt i skyggen. Ja, så. Og det er også småt med hyggen. Så er jeg heller fri. Men lykken. Hvad så? Kommer flyvende som myggen. Når vi sidder i mit køkken, der er lige plads til to. Dengang da jeg havde mønt op, vær til pynt op, nu er jeg lidt. Der er ikke noget, de vil nyde. Jo, hvad kan de tænke dem at byde? Kun en invitation, de kan tyde, som de vil. Frøken, kom med mig hjem og se mit køkken. Det ligger lidt i skyggen. Og det er også smukt med hyggen. Så er jeg heller fri. Lykken. Kommer flyvende som myggen. Når vi sidder i mit køkken, der er lige plads til to.